Hej alle sammen, især dem fra Copenhagen Flames så dem der streamer for dem. Det er sådan så, at øh, jeg havde tænkt mig at ligesom, lave den her serie af videoer, øh, hvor jeg vil lave nogle tutorials til hvordan man streamer, hvordan man streamer bedst osv. Jeg vil også gerne lave nogle stream tips and tricks, eller tips og tricks. Og jeg er begyndt at skrive sådan lidt et dokument her, og det er selvfølgelig også en video, der kommer til at være tilgængelig for alle andre mennesker. Jeg kommer til at smide den op på min egen YouTube-kanal også, Uh, og det kan være, at Copenhagen Flames også kan smide dem op på deres YouTube-kanal. Det skal jeg ikke kunne sige. Uh, ellers så får I i hvert fald en video her på uh, Copenhagen Flames Staff uh, Facebook-siden, som I kan uh, se og høre mere om. Jeg vil uh, lave en lille bid uh, den her gang, for jeg tænker også, det er nemmere for jer bare at høre om én ting ad gangen. Med tips og tricks i hvert fald til streaming. Så uh, jeg vil egentlig bare starte med at bare læse noget af det første op, som jeg har skrevet uh, på den her liste af ting med tips og tricks til streaming simpelthen. Og det første man selvfølgelig skal tage fat i, når man streamer, det er at være glad, positiv og, og imødekommende. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Men det er jo altså det er jo basic uh, living knowledge, det er basic human survival, at, at man lige så, selvfølgelig skal være uh, glad og positiv hele tiden. Det er basic, uh, som jeg har skrevet her, social skills. Og, og I skal selvfølgelig bare være som på stream som I er over for normale mennesker i virkeligheden. Man skal også huske på, at det er som at være over for rigtige mennesker i virkeligheden. Selvom man har skærm imellem, selvom man har internettet imellem osv. Det er stadig rigtige mennesker, der sidder på den anden side, og du er stadig et rigtigt menneske, selvom du sidder på den her stol med det her webcam foran dig. Det er rigtig, rigtig vigtigt at være positivt i det virkelige liv, og det er faktisk næsten mere vigtigt at være positiv og glad og imødekommende, når man streamer. Man skal huske på både, at øh, på Copenhagen Flames, så det er ikke en stream, jeg streamer på, det er øh, Copenhagen Flames organisationen, I står og repræsenterer, men faktisk er det rigtig vigtigt for viewers at se en person, der øh, nyder at spille sit spil, og at der er en glad streamer. Det er meget mere underholdende at se på en glad person, end det er at se på en person, der ikke har det sjovt. Man kan, sagtens have det, man kan sagtens være underholdt, selvom man er frustreret på et spil, men hvis man lige pludselig ikke er underholdt af det, man sidder og laver, hvis man ikke synes, man er engageret i den CS-kamp med spiller eller den Rocket League-kamp med spiller eller, eller Hearthstone for den sags skyld, eller noget som helst, så er man begynder at blive ligeglad, sur, og man egentlig hellere gerne vil være et andet sted henne, så er det ikke sjovt at se på længere. Man kan sagtens være tryhard og blive irriteret på til at blive frustreret, men man vil stadig gerne blive der og vinde. Man vil gerne stadigvæk blive der og være engageret, man vil ikke heller være et andet sted. Og der, der kan man sagtens ligesom få den her, det her engagement over på sine viewers. Man kan sagtens få dem til at føle, det også er intens. Man kan sagtens få dem til at føle, at man gerne vil have det her comeback, man selv gerne vil have. Men hvis man lige pludselig går hen og bliver for irriteret, for ligeglad, for frustreret, for sur, så er det ikke sjovt at se på længere. Det er ikke sjovt for dig at spille. Hvis du ikke har det, hvis du ikke er underholdt i hvert fald, hvis du ikke er engageret i det, du laver, så det er det heller ikke underholdende at se på. Det skal man, det skal man huske, det er, at især når I streamer for at komme Copenhagen Flames, hvor vi ligesom prøver at, at oprette et, et positivt billede omkring e-sport, så det er det rigtig, rigtig vigtigt, at I gør endnu mere for at være glade og positive og bare sige, fuck hvor er der er nederen, men, men, videre, næste, næste kæde, ikke? Næste, næste runde, lad os gøre det, hvad kan vi gøre bedre, hvad gjorde der galt, hvad gik der galt i den her situation, analyser det, og forstå det, og forklare, hvad der går galt, i stedet for at bare at banke musen ned i bordet, kaste tastaturet hen af, af, af hen af bordet, eller, eller altså, kaste sin stol igennem vinduet. Heller prøve at tage det fattet, prøve at, at, at brush it off, som man siger. Men ja, især når vi ligesom streamer på Flames TV, og det ikke er jeres egen stream. Fordi jeg har det også sådan, jeg har sat min egen The Polish Day en stream. Og øhm, måden hvorpå jeg godt kan... Hvis jeg, hvis jeg, lige pludselig er så frustreret, det jeg har jeg gjort én gang på en stream. Jeg blev så frustreret på et spil, at jeg rage min stream. Jeg, jeg slukkede den øh, ved at sige, har jeg skrevet og så slukkede jeg. Det er ikke særlig fedt. Og det er fint nok, når det er min egen stream. Det er mig selv, det går ud over. Det er mit eget øh, ryg, det går ud over. Men når vi er på CBH Flamestream, igen, det er sådan nogle ting, der er ikke er acceptabelt. Det er ikke acceptabelt at opføre sig på den måde. Vi skal også huske at opføre os professionelt og så videre. Men alt i alt, hvis I bare gør jeres bedste for at være øh, glade og positiv så meget som muligt, så er jeg sikker på, at det bliver nogle dejlige streams, vi kommer til at se. Og en anden ting, det er, man kan sagtens blive sur på andre ting end øh, spillet. Der er en chat, der kører hele tiden. Der er rigtig mange uh, backseat gamers. Der er rigtig mange uh, folk, der er derude, som prøver at ødelægge din dag. Uh, der kan være fake profiler, der bliver oprettet kun for at spamme, kun for at troll, kun for at gøre din dag værre. Gør ødelægge streamen for alle andre. Prøv at ødelægge andre viewers uh, oplevelse af streamen. Prøv at, at, at smide nogle uh, løgne ud i chatten, et eller andet. Og det er meget nemt at føle sig irriteret, stødt eller sur eller ked af det over sådan nogle beskeder. Og det kan være nogen, der er rettet mod dig selv, eller det kan være nogen, der er rettet mod øh, nogle andre ting. Det kan være nogen, hvor det er simpelthen bare racistiske udtryk. Det kan være ting, der ikke er, øh, altså der ikke burde foregå i chatten. Den allernemmeste måde, selvom det er ikke nemt, det er at ignorere lorten. Øh, jeg kører min stream på den måde, at jeg læser chatten højt hvis man alligevel læser man lidt forud altid, så hvis man lige pludselig rammer en besked, hvor der står, du er en fuck, så hopper man videre til næste, øh, til næste øh, besked. Og så håber man på, at en af ens mods får fjernet beskeden hurtigt. Hvis de ikke gør, bliv ved med at ignorere beskeden, snak videre om, hvad du har gang med at snakke om, og selv tab ud, tryk øh, band eller timeout, alt efter hvad du synes er nødvendigt alt efter hvad du synes ikke er tilladt, alt efter hvad du synes hvor, hvor, hvor slemt det var den person det, det skrev. Hvis det er de der bare at spam, vand med det samme, lad være med at give personen chancen for at komme igen. Han skal nok lave en ny fake profil og prøve at lægge det for dig igen. Men det vigtigste er at man lader være med at give, øh, gøre sig påvirket af sådan en besked, for det er det, de gerne vil have. Hvis du reagerer på deres besked, så kommer de igen, så gør de det igen, så laver de fake profilen, for det her det var sjovt, jeg fik en reaktion, jeg fik opmærksomhed. Han blev sur, det var det jeg prøvede på, hvor sur kan vi gøre ham, kan vi få ham til at rage quit, kan vi få ham til at banne mig på fem profiler. Kan jeg få ham til at bande mig på 10 profiler, kan jeg få ham til at disable whispers i hele chatten, kan jeg få ham til at stoppe streamen. Kan jeg få ham til at altså, blive sur på andre viewers, fordi de kommer i diskussion med mig. Det vigtigste er at... Både I stoppe så hurtigt som muligt, enten ved at sige, hej, det du skriver der, det synes jeg ikke er okay i chatten. Hvis du gør det igen, eller du får lige en timeout, hvis du gør det igen, så bliver du banned. Og så gå videre. Eller bare ignorer det fuldstændig, hvis det er noget, der er blatant, at det overhovedet ikke har tilladt i chatten, så er det bare, ignorer det fuldstændig, gå timeout personen, band personen, whatever you want. Gå videre, fortsæt stream, som om intet var hent. Fordi hvis der er intet, der er hent, så synes de ikke, det er sjovt. Hvis der er ikke er nogen, der reagerer, så synes de ikke, det er sjovt. Hvis chatten begynder at reagere på beskederne, som den her dårlige person har tænkt sig at, at sprede i din chat, ignorerer deres kommentarer også. Du bliver nødt til at ignorere hele situationen, for at nemmest og hurtigst komme hen over det. Hvis personen bliver timed out og ikke kan sige noget mere, så stopper diskussionen også rigtig, rigtig hurtigt dine viewer stopper også med at tænke, nej, ja, der var sgu da også den besked. De ser en besked, der er øh, upassende. Den bliver timed out efter 3,5 sekund. Der er måske to, der når at kommentere på det. Og så resten af en er ikke, hvad de snakker om, fordi beskeden er allerede væk. Så det er mine første tips og tricks. Og det her, det var altså at være glad, positiv og imødekommende. Det er det emne, jeg snakker om i dag. Uh, indtil videre har jeg også to andre, der hedder Snak hele tiden, og en, der hedder Audio og Video, og faktisk også en, der hedder Overlays og Webcams. I må bare gerne sige til, hvordan I synes, at det her det var, om det var forklarende, om det, det gav nogen mening, om det var bare ligegyldigt information, for I vidste godt i forvejen, men i hvert fald uh, lige sige til, om, hvad I synes om det, og så uh, tænk over det, jeg har sagt. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så sig til, men tænk over det, jeg har sagt, tænk over, om der er nogle ting, jeg sagde, der gav mening, eller måske ikke gav mening, måske modsager mig selv, What do I know? Jeg er også kun et menneske, jeg kan også kun til fejl, og alle de ting, jeg har sagt, at I skal gøre, er ting, jeg selv prøver på at gøre. Ting, jeg selv fejler med at gøre øh, ofte. Jeg bliver selv sur en gang, men jeg bliver selv irriteret en gang, med, men det vigtige er, at man selv ved det, og man prøver at gøre det bedre. Det er det vigtigste. Det er det eneste. Det er ikke fordi, at, at I skal gøre det lige fra nu af, og 100% af tiden på alle jeres streams. Men i hvert fald, tænk over det. Jeg håber, I kunne bruge det til noget, og så næste gang, der snakker vi om Snak hele tiden. Det bliver emnet næste gang. Men ja, ha' øh, han god aften derude, og vi snakkes med. Oi.